Hvis visuel administration skal flyttes over på en ny computer eller en ny server, så er det vigtigt at få de korrekte filer flyttet med. Det kontrollerer du ved at åbne visuel administration, og her vælger du filer i menuen for oven og vælger egenskaber. I det her skærmbillede, der kan du se stien til selve databasen. Databasen, det er den, der indeholder alle dine data og opsætning af dine regnskaber. Udover det, kan du også se placeringen af systemdatabasen. Systemdatabasen, den indeholder dine bruger- og printeropsætninger. Når du har fundet ud af, i hvilken mappe de her databaser er placeret, så skal du finde dem via Windows Stifinder. Jeg har fundet dem her på min skærm. Her har jeg mine databaser liggende, og jeg har min systemdatabase liggende. Kan I se her? Alle de her filer, de har typen MDB til sidst i filnavnet. Og det er de filer, du skal huske at få flyttet med. Har du nogle databaser, for eksempel demo, og du har måske også en, der hedder test, de to skal du ikke flytte med. Det er kun firmarelaterede databaser og systemdatabasen, der skal flyttes med. Tilbage i visuel administration skal du også undersøge, om du har en speciel fakturarapport, som også skal flyttes med. Det ser du ved at vælge opsætning i menuen for oven, og der vælger du valgmuligheder. Under fanen fakturering kan du hernede i bunden se, hvilke rapportnavn, der bliver brugt til din fakturaudskrivning. Hvis filnavnet, som her, indeholder tal, så er det sandsynligvis en specialtilrettet rapport, og den skal du også sikre dig at få flyttet med over på den nye computer eller den nye server. Igen her kan du se, hvor filen er placeret. Det vil typisk være samme mappe som din firmadatabaser og din systemdatabase. Under den fane herinde, der hedder debitor, der vil du også kunne se, om du har et tilrettet kontotog, eller tilrettet rykkerbrev, eller tilrettet rentenota. Igen, hvis de indeholder tal, er de specialtilrettede, og de skal flyttes med. Til sidst kan du kontrollere, om du har et tilrettet sagskort ved at vælge fanen sager. Og her ser du dit rapportnavn for sagskort. Hvis det indeholder tal, skal filen også flyttes med. Alle de filer, vi nu har lokaliseret, altså systemdatabasen, firmadatabaserne og måske dine tilrettede rapporter, de skal flyttes over i en særskilt mappe på den nye PC eller server. Hvis det er en serverinstallation, skal du sikre dig, at den mappe, du opretter, skal være delt til alle brugere, og brugerne skal have fuld læse- og skriverettigheder til mappen. Når man på den nye computer eller server starter visuel administration første gang, så skal man sikre sig, at man kører på den rigtige systemdatabase. Og det gør du ved at gå under filer og egenskaber. Hernede skal du sikre dig, at den peger på den mappe, hvor systemdatabasen er placeret. Hvis det ikke er tilfældet, så kan du trykke på krydset for at slette oplysning om placeringen af systemdatabasen. Jeg svarer ja til den advarsel, der kommer. Og næste gang jeg starter visuel administration, så vil den bede dig om at udpege den systemdatabase, du vil benytte. Så er det en server, visuel administration er installeret på, skal du finde den delte mappe, der er oprettet på serveren, og finde filen system.mdb. Når du så vil ind og starte dine regnskaber, og du vælger filer og vælg firma, så er det ikke sikkert, du kan se dine regnskaber i oversigten. Hvis du ikke kan se nogle regnskaber herinde, så skal du starte med at gå ned i det, der hedder slet firma. Her skal du slette oplysning om alle de regnskaber, du tidligere har haft åbnet. Så jeg markerer regnskabet og svarer ja. Og det skal jeg gøre for alle de regnskaber, jeg ser nede i oversigten under slet firma. Når jeg har gjort det, så kan jeg gå under filer og vælge firma. Og her kan jeg så åbne alle regnskaberne igen, et for et. Jeg skal udpege, hvor databasen ligger, hvor regnskabet ligger i. Hvis det er en serverinstallation, skal jeg igen finde den delte mappe på serveren, og her kan jeg finde firmadatabasen. Den markerer jeg, og så trykker jeg på åben.
Og til sidst trykker jeg på OK. Den klargør nu databasen, og jeg vil fremover kunne finde den igen under Filer og Vælg firma. Udover det skal du gå under Filer og vælge Egenskaber. I det felt, der hedder Rapporter, kan du slette stien ved at trykke på Delete. Når du siger OK, og du næste gang vil lave en udskrift, så vil den automatisk finde nyeste version af din rapporter. Så det siger vi OK til. Som det sidste skal du ind og genvælge din printer. Det gør du ved at vælge Filer i menuen for oven og vælge Printeropsætning. Det kan godt være, at du ser den korrekte printer herinde. Men for at du ikke får fejlmeddelelser ved print, så skal du ind og klikke på Vælg printer og tjekke den rigtige printer og tryk OK. Og det skal du gøre for hver af felterne, du har herinde omkring printer. Så jeg siger Vælg printer der og OK. Og så siger OK her. Og så spørger den, om printeropsætningen kun skal gælde i det aktuelle firma. Det svarer jeg nej til. Hvis jeg svarer ja, så skal jeg åbne alle mine regnskaber og ind og vælge printer for hvert regnskab.